Dette er teorien bag facet. Så vi kan se her har vi gitterligningen. Den lyder på D er lig med n gange lambda divideret med sinus til afbøjningsvinklingen i ente. D, det er gitterkonstanten, som altså er afstanden mellem hver enkelt ridse i gitteret. Så har vi afbøjningsvinklen, og det er vinklen mellem den udgående stråleretning og den retning strålen ville have fortsat i, hvis den ikke var blevet afbøjet. Så har vi n, det er ovnen, og vi har lambda, der er bølgelængde. Og her har vi så den omskrevet gitterligning, hvor D nu står før i lige med tegnet. I det her forsøg der har vi fundet laserlysets bølgelængde, og vi brugte et optisk gitter, som havde 600 linjer per millimeter. Det vil vi gerne opregne til nanometer, altså finde gitterkonstanten. Det gjorde vi ved at sige 1 divideret med 600, så fik vi det her tal herovre. Det ganger vi så med 1 million, og så fik vi 1600 nanometer. Og så har vi fundet afbøjningsvinklen. Det gør vi ved at sige tangent i minus første er lige med modstående katetet, divideret med den hosliggende katete, som vi kan se herovre. Og den modstående katete, det er afstanden fra 0. orden til 1. orden, 38,5 cm, og den hosliggende, det er fra gitteret til væggen, og det er så 113 cm. Det har vi så sat ind i vores formler, og der har vi så fået 18,814 grader. Og de tal, dem kan vi så allerede nødt til at finde bølgelængden, og den er så D gange sinus til afbøjningsvinklen i ente divideret med ente. Der har vi så taget vores tal ind her, og der ender vi så med at få 537,279 nanometer. Ja, i det her forsøg, der har vi skulle finde sporafstanden for CD'en, altså D. Der har vi skulle bruge vores laserlysets bølgelængde, som vi har her, 537,279. Og der har vi gengjort det her med tangent i minus første, hvor vi siger modstående divideret med krydslængde. Og her var vores tal så, at den modstående katete, altså fra 0. til 1. år, var 75 cm, og den hosliggende katete var 140 cm, og det var så fra væggen og hen til CD'en, som vi har sat fast i vores dims. Og der tager vi så D, og vores formel for at finde sporafstand, den er n gange lambda divideret med sinus til afbøjningsvinklen i ente. Og det har vi så sat vores tal ind her, og der ender vi så med at få 1137,77 som vores sporafstand for C. Nu er vi så nået til diskussionen, og først så skulle vi sammenligne vores resultater med de tal, der var i tabellen. Og i forsøg 1, der fik vi resultater på 537 nanometer, og i tabellen, der var tallet 532 nanometer. Forsøg 1 har altså været meget præcist udregnet, og det er vi rigtig glade for. Forsøg 2, vores resultat var 1137 nanometer. Og i tabellen stod 1600 nanometer. Det betyder, at vores forsøg 2 altså ikke har været så præcist, hvilket selvfølgelig er men det skyldes nok fejlkilder, som vi kommer ind på senere. Nu er vi nået til fejlkilder, og fejlkilderne ved de her forsøg, det kan enten være upræcise opmålinger eller fejl i udregninger. Derudover så kan fejlkilder være, at CD'en eller gitteret ikke har stået vinkelret på laserpenselstråle. Til sidst så skulle vi forklare, hvordan det kan være, at en DVD den kan lagre meget mere end en CD kan. Og grunden til det er, at en DVD den har meget mindre mellemrum imellem sporene, end en CD den har. Og derfor kan en DVD altså lagre meget mere end en CD, fordi at den har en mindre sporafstand.